Også. Har du tænkt at stå lige der? Det skal du bare ikke. Jeg går herover. Har må jeg godt stå her? Nej, vi stiller derovre. Jeg tror, jeg stiller mig her. Ja. Okay, det var et stort hold, det her. Fuck, man. Jeg kunne godt have tænkt mig at have lidt mere mod til at proppe det lidt mere under vandet. Det er jo sådan under. Sindssygt er tyk, mand. Det er stærkt. Hvis det er 10 cm næsten, så må du gå på det. Hov. Det er kraften syg. Var det ikke vildt? Bare giggehul. Man kunne bedre